Men I kan godt høre mig? Jo, snakker du med den der stemme? Du lyder som en mand nu, Thomas. Okay, jeg ringer nu. Okay. Okay, vi ses. Hej, det er Rikke. Jeg har det Peter. Hej. Jeg har lige sendt min unge over efter noget mad for 3 timer siden. I har vel ikke set ham, vel? Hvordan ser han ud? Han ligner en på... Eller han er ikke så gammel. Nej. Men han har lyst hår, og så han ser lidt forvirret ud. Og så er han også sådan, han er ikke særlig køn. Hvor gammel er han? Eller hvor gammel er han, så man ligesom lige... Han er 9 år. Han er 9 år. Ja. Lige 2 sekunder, jeg spørger lige min kollega. Yes. En dreng, der er 9 år. Cirka. Og lige står der har været under nu. Cirka 3 timer siden. Lige 2 sekunder, får lige lov til at snakke med min chef i stedet for. Det kan være, han ved noget. Yes. Hallo? Ja, hallo? Ja, du 2 sekunder. Hvad sagde du? Du snakker med Emil for McDonald's. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg har lige sendt min dreng over for 3 timer siden, og I har vel ikke set ham, vel? Hvordan ser han ud? Han er sådan lille, og så er han ikke særlig køn, og så er han lyst hår. Og han er 9 år gammel. Hvad har han bestilt? Jeg ved ikke, om han overhovedet kommer derover endnu. Hvad skulle han have bestilt? Han skulle have bestilt 4 cheeseburger og 2 chicken salsa. Fisk på 2 chicken salsa. Jeg kan ikke sige nu, I har ikke set ham, vel? Det er ikke lige noget, jeg kan huske på. Der er ikke nogen af dem, der har på arbejde nu, der siger, at de lige kan huske ham. Nå, men jeg sendte ham bare afsted, fordi han skulle hente mig noget mad, ligesom han gør hver eneste dag. Og så er det ikke kommet tilbage. Ja, men jeg tror, det kan jeg desværre ikke med. Jeg skal nok holde øje med ham. I kan vel ikke tjekke jeres kamera, vel? Nej, det kan vi ikke. Det kan jeg ikke tilbagevirkende sige. Nå, det er bare det kan jeg ikke. Altså, hvis han er væk, så kan jeg godt finde til godt i morgen, men jeg kan ikke gøre noget for i dag i morgen. Nå, men det er bare fordi, jeg overgår ikke rigtig gå derover, så... Nej. Men han må sgu bare komme hjem, hvis han er. Det er i orden. Ja, okay, vi... Hej. Hej. Ej, jeg begynder at grine til sidst.